I aften undersøger jeg, hvilken betydning det har at træne øjnene, så de bliver bedre. 5. Nej. 6. 2. A. O. Herinde bor Johanne på 8 år sammen med sin far og mor, og for et år siden der kunne hun slet ikke læse, men i dag der er det helt anderledes. Hvordan var det egentlig i starten, altså, da du ligesom skulle til at lære at læse? Hvordan var det så? Det var så rimelig hårdt og rimelig svært, og det var irritabelt. Jamen, hun kunne ikke lære at læse, og så fik hun de her øvelser, og nu gør det bare. Hun læser ligesom dem på sin egen alder. Der kommer din mor, siger Otto. I dag er det altså ikke noget problem for Johanne at læsetræne sammen med klassekammeraterne, men sådan har det ikke altid været. Hendes selvtillid røg i bunden i forhold til at læse. Hun troede ikke på, at hun kunne læse, eller kunne komme til at læse. Det bliver nogle gange lidt tungt at gå i skole, og så mister man glæden ved at gå i gang. Og så kan det også være svært for forældrene at læse lektier med dem derhjemme. Moren ser sur ud. Det bliver træls, ikke? Det bliver træls at læse. Det bliver ikke nogen god oplevelse. Altså, jeg oplever meget, at hun ligesom lavede den der med at komme udenom, ikke? På den letteste måde, og skulle noget andet, og læse tre linjer, og så skulle hun lige pludselig et eller andet. Hun var enormt ukoncentreret, og jeg kunne ikke fastholde hende i det. Og som mor, så bliver man jo altså dybt frustreret. Og det fortsatte sådan? Det blev ikke bedre. Det var altså faktisk der fra skoleåret startede, og så hen over efteråret. Der var ingen fremskridt. Men da Johanne begynder at blive udsat for øvelser som dem her. WPL X og ud. 8, 1, 6, G. Så skete der pludselig noget. Man bliver bedre til matematik, dansk, kan følge med de andre. Det er skønt. Mm-hmm. Så du faktisk, er du blevet mere glad, tror du, eller kan du ikke rigtig mærke forskel? Jeg er blevet faktisk mere glad. Okay. Jamen for et år siden, der var skrækscenariet, at hun ikke skulle få sådan nogen uddannelse. Det var de muligheder, jeg så, hun havde. Og sådan er det ikke nu. Nu lærer hun at læse. Og der var god grund til Anjas bekymringer for sin datter. Resultaterne fra den internationale PISA-undersøgelse i 2006, som har til formål at afsøge, hvor godt unge er klædt på til at begå sig i informationssamfundet, viser, at op til 20% af en årgang, som forlader den danske folkeskole, vil have problemer med læseniveauet, hvis de vælger en videregående ungdomsuddannelse. Hvis man ikke kan, så skal man da bare gå derover, hvor jeg går. Ja. Og hvorfor skal man gå derover? Fordi de hjælper dig. Hvordan gør de det? De giver dig nogle øvelser, som du kan bruge. Og så bliver du bedre. Det hjælper dig faktisk med livet. Fra skolen fik vi så bare et telefonnummer, vi kunne ringe på. Ikke fordi, at det er nogen, de har henvist til eller noget. Og så tænkte jeg bare, hvad er det for noget? Og så ringede jeg til dem. Og kom derover. Og Johanne blev først screenet. For at se, om er der overhovedet noget, og det viste sig faktisk, det var fuldstændig galt. Hun kunne faktisk hverken fokusere, så hun kunne ikke se fra ned fra papiret, og når hun skulle se op på tavlen, så hun dobbelt der på det tidspunkt. Så hun kunne ikke den der hurtige skift imellem at kigge ned på papiret op på tavlen. Hun var på overarbejde, simpelthen konstant overarbejde. Så fik vi lige pludselig forklaring på, hvorfor ligger man på sofaen og er træt. Hun kan simpelthen ikke kunne magte mere end det. Johanne har en tid på klinikken i dag, så vi tager med for at se, hvad det er for nogle øvelser, hun laver. Og så får du tips og tricks til, hvordan du kan tjekke dit eget syn. Dorte, hvilke børn er det, I ser komme her? Jamen altså, vi ser jo rigtig mange børn, der kommer her, der er meget, meget ked af at gå i skole, og som er meget ked af at læse, og som forældrene, de kæmper i timevis med få lektier derhjemme, og de kan hade at gå i skole allerede i anden klasse, og så er der langt til 9. De børn, der kommer her, hvordan har de det? Tit og ofte så er de kede af det, og de græder ved læsningen, og øjnene bliver rødsprængte og løber i vand. Inden Johanne begyndte at træne øjnene på klinikken, havde hun store problemer med at læse en bog som denne, der svarer til det letteste læseniveau i en første klasse. Nu kan hun læse bøger som den her, hvis sværhedsgrad svarer til bøger, som bruges i 3. klasse. Et stort spring på bare et år. Nu er det selvfølgelig rigtig mange øvelser, og vi laver dem individuelt til hver barn, men man kan faktisk allerede lave nogle af tingene derhjemme selv. Eller i skolen, for den sags skyld. Derfor viser Johanne mig nu 3 konkrete øvelser.
En kan forbedre øjet og hjernens koncentration. En anden træner øjnenes evne til at læse mere glidende. Mens den sidste styrker udholdenhed, når der skal læses langt. Johanne, kan du vise mig, hvad jeg skal gøre? Ja. For det første, du skal klappe på. Okay. Jeg ved, at da Johanne startede her, der kunne hun læse 2 sider, og nu er hun faktisk oppe på at kunne læse 22 sider. Hvad er årsagen til det? Det er simpelthen udholdenheden i fokuseringsmusklen. Og så skal du bruge den her. Ja. Holy gamoli. Jeg kan så allerede sige nu, at jeg er nødt til at gå tættere på. Jeg kan ikke se. Det er ret godt, at jeg er nødt til at gå tættere på. Inde i øjet har vi simpelthen en fokuseringsmuskel, både i højre øje og i venstre øje. Den kan spænde, når vi skal kigge tæt på, og den kan slappe af, når vi skal kigge langt væk. Hvis man ikke har øvet den godt nok, så kan man simpelthen ikke have udholdenhed ved læsning. Og så bliver de trætte øjnene, og de knubber i øjnene, og de hader at læse. Og det er synd. Hvilken øvelse laver man så for at afhjælpe det? Der laver vi en øvelse, der hedder læs kort, læs langt. Først skal du tage 4 ord på den store, og så, de 4 ord herinde på. Okay. Det er ikke så sjovt, det her. Jeg kan faktisk ikke se det. Det var da uhyggeligt. Jeg skal helt herud. Nej, du skal holde den helt tæt ind til dig. Jamen, det er det tætteste. Jeg er nødt til at holde den et sted, hvor jeg kan se, ikke? Så. Okay, vi prøver. 6, 2, dobbelt V. 6, 7, P, S, W, P, L, 0, X, X, okay, P. Det er lige præcis det, vi skal bruge i skolen. Det er, at vi skal kigge langt væk på tavlen og notere på papiret. Og hvis det er sådan, de ikke kan skifte fra afstand til tæt på, jamen så er det, at de lige pludselig siger, åh, vent, du må ikke være skud, jeg har ikke nået at skrive det endnu. Så det vil være rigtig synd for dem, hvis de sidder med sådan et problem, når det er nemt at træne. Johanne, jeg synes, det er svært, fordi jeg kan jo ikke, for det første er det svært at se, og for det er svært at koncentrere sig. Men det er sjovt. Og så er det også svært det der med at tage 1, 2, 3, 4, og så lige vide, hvor man er henne, synes jeg. Ja, det er nok også noget af det sværeste. Men det kan vi træne op med en anden øvelse, er det ikke rigtigt? Jo. Hvad er det for en øvelse? Det er sådan en bold, så skal man ligge under den, og så skal den sådan køre til siderne. Det prøver vi. Ja. Jeg ved, der er mange børn, der springer et ord over eller bytter om på bogstaverne. Hvad er årsagen til det? Hvis det er sådan, at de 6 muskler, der sidder på højre øje, og de 6 muskler, der sidder omkring venstre øje, ikke arbejder godt nok sammen, så kan de risikere simpelthen at springe over, mens de læser. De kan også komme til at læse ud som du, fordi de kommer til at hoppe baglæns, mens de læser. De kan også have brug for at følge linjen med en finger, eller skifte linje med et stykke papir eller linje. Vært. Nå, V-A-N-D. Hvad siger det? Vand. Vand. Vandet. Og det er simpelthen fordi, at øjnenes samsyn ikke er i orden. Det vil sige, at øjnenes vandrette bevægelser skal trænes. I sine bestræbelser på at blive en bedre læser, har Johanne ud over synstræningen også kunne træne rigtig mange andre ting. Øvelser i at forbedre kroppens balance, sin koordination og en målrettet lydtræning er bare nogle af dem. Johanne, nu tager jeg klappen på. Kunne du så ikke lige fortælle mig, hvad jeg skal gøre her? Jo, det kunne jeg, Marianne. Du skal så ligge under bolden der, og så skal du, ja, den skal være lige under øjnene, og så skal du sådan, så skal vi sådan starte den i gang, og så skal du kunne følge den. Okay. På bolden skriver vi bogstaver, så at man kan se bogstaverne tydeligt, mens man bevæger øjnene. Vi får dem også til at tale, mens de skal gøre det, for ellers vil de jo heller ikke kunne læse højt. Kender du så et pigenavn, der starter med B? B. X. Og så kigger vi på øjnenes bevægelser. Øjnenes bevægelser skal være flydende. De må ikke være hakkende. Jeg har det også en fornemmelse, jeg har, at det ikke er rart for mit øje. Men ja. Jeg føler ikke, jeg hakker på den måde, som du talte om. Nej, det synes jeg heller ikke, det gør. Vi skal heller ikke være sådan, at øjnene løber i vand eller bliver røde, for så er det anstrengt.
Så det træner vi stille og roligt op. Men jeg bliver hurtigt træt i her. Ja. Det kan vi også se. Vi kan simpelthen se det hvide inde i dine øjne. Det begynder at blive rødt. Kan man godt se forskel? Du må regne med det andet øje. Det har kørt inden under klappen. Så derfor har det faktisk også fået gymnastik, selvom du ikke har kigget med det. Har det det? Ja, det kører parallelt. Det er bundet neurologisk sammen. Men jeg er ikke så træt i det. Nej, men det er fordi, det ikke har lavet fokusøvelser samtidig. Okay. Det har bare bevæget sig. Ja, så der er forskel på fokuseringsmusklerne og på de muskler, der drejer øjet. Så derfor så har den lavet begge dele. Den ene har både drejet øjen og lavet fokuseringsøvelser. Så derfor er det endnu mere hårdt for det øje. Så trænger jeg lige til at få en på øjet. Der er rigtig mange forældre, der oplever, at deres børn de ikke kan sidde stille, når de læser lektier, at de skal ud og tisse, at de har alle mulige andre ting, de skal. Hvad kan årsagen være til det? Jamen, det er jo manglen på koncentration. Hvis det er sådan, at læreren går rundt, selvom de er ganske stille, så kommer de til at kigge op på læreren, i stedet for at sidde og koncentrere sig om det, de skal læse, eller den opgave, de skal løse. Det, man typisk ser, hvis de har koncentrationsbesvær, det er, at de sådan flytter sig lidt uroligt rundt på numsen. Så hvad kan man, hvad kan man lave af øvelser? Der har vi sådan en øvelse, hvor man kigger på noget i midten, og så skal man koncentrere sig med at ramme noget der ved siden af. H-J-K. Ja. Kan du forstyrre imens du læser, tror du også det? Så når du læser A-S-D-F, uden at komme til at kigge efter fingeren, tror du kan det? Ja. Ja, så prøver vi det. Man prøver forfra. Ja, tak. A-S-D-F-G-H-J-K. L, E, Q. Og til sidst, så må man blive drillet lige så meget, man vil. Og så skal man vise, at man kan læse samtidig med. Johanne, nu tager jeg klappen på. Ja. Og så kan du prøve at se, om du kan genere mig, ja, mens jeg arbejder her. 6, 2, W, T, 8, 1, Y, 1, 7, 9, 1, M, B, N, 6, 7, P, S. Og denne tirsdag fortsætter lige om et øjeblik med hammerslag. Jeg skulle med en trampolin.